Grete Meyers Ildpot, en gammel klassiker. Altså, det første gang det her blev introduceret, det fandtes ingen steder. Det var helt unikt lavet. Det var en helt anden måde, man lavede mad på. Og det er det hele drejer sig om, det er, at det har utrolige varmegiver. Og hele tiden så bevæger den sig. Grete Meyer har tænkt meget over det der. For 30-40 år siden, der var jeg med til at lave mad i det. Og de retter, vi lavede dengang, det kommer tilbage igen, hvor man blander de nye tanker med de gamle tanker. Ligesom her, man genskaber en gammel klassiker. Grete Meyer var meget spist dame. Alt skulle hedde det, det var. Man sagde heller ikke, at nu laver vi grøntsagsbøf, der smager af karbonader. Nej, vi laver grøntsagsbøf, og så laver vi karbonader en anden dag. Den kvinde, hun har formet så mange smukke ting. Det hænger sammen med den der, det hænger sammen med den der, det hænger sammen med den der. Altså hele det hænger sammen. Det er det, der er unikt. Det er nemlig de fire elementer, der hugger her. Jeg tror, der er fem elementer. Grete Meyer var det femte element.